Jeg hedder Victor Daners. Koshelo er mit øh, efternavn. Jeg er lige blevet 26 i den her uge. Jeg har arbejdet hele mit liv med musik i et eller andet omfang. Og jeg gør mig mest som sanger og pianist. Og øh, så har jeg de sidste tre år lidt øh, arbejdet med at finde ud af, hvad det vil sige at være iværksætter og, og facilitator på Institut for X her i Aarhus. Og det handler stadig rigtig meget om musik. Jeg fødte født og opvokset i København, og øh, så har jeg sådan set boet rigtig mange steder. Separeret forældre. Som 10 år flyttede jeg til tysk. så har jeg gået på efterskoler i Jylland. Jeg har faktisk også boet på Rømø i et halvt år sammen med min far, hvor han var oppe arbejde som øh, rideguide. <laughs> det har egentlig været meget sådan, øh, eventyrligt i forhold til Bopæl. I min sene teenageår, der, øh, der tog jeg til Frankrig og arbejdede som au pair fulgt efter en eller anden tjek til Malaysia. Jeg har sgu egentlig været meget sådan rodløs. København har været et epicenter for mig i Danmark. Det er Sjælland helt sikkert. Men der har også altid været en forbindelse til, til Jylland og til Aarhus specifikt i kraft af mine efterskolerelationer. Jeg har en rigtig, god, en rigtig god ven ved navn Manju, som ligesom har været brobyggeren for mit kendskab til X. Og har også, hvilket vi måske kommer nærmere ind på senere, men har også været en af hovedbrikkerne i min forelskelse i Aarhus og i X, og dermed min tilblivelse af projektet. Så jeg har bevæget mig meget, og jeg tror, at mit hjem har på den måde været mere dannet af relationer end fysiske rammer. Så jeg, nej, jeg har været i Aarhus i tre år. Du det er, det, er, det er et spørgsmål. Ja, tre og et halvt år nu. Mit forhold til musik, det er meget øh, intimt, og øh, ja, på nogen måder utrolig personligt, men samtidig er musik for mig nu et medie, jeg bruger, bruger til, til, til opfattelse, men også til udtryk? Og igennem hele mit liv har det været et, et medie, jeg har brugt til udtryk. Så på den måde, lige så personligt som det er, lige så øh, eksplicit. eller du ved, Andre har også øh, kunne høre det. Jeg, jeg synger i køkkenet. Jeg synger der, hvor jeg går. Men musik har altid været med mig. Altså, det, der var jeg klaver i mit hjem, og min mor hun er sanglærer og klaverlærer. Så selv musikundervisning har på en eller anden måde været i periferien i min opvækst. Ja, det har været sådan et et sted, hvor jeg har kunne udtrykke ting, som jeg ikke har kunne udtrykke andre steder, øh, ligesom et sprog. Ikke? Så har musik øh, været et et udtryks, et udtryksmiddel for mig. Så, så synes jeg også, at det begynder at blive, og jeg har lyst til at se det vokse, at det, øh, at det ligesom bliver øh, også et opfattelsesparadigme. At, at forstå ting igennem rytme og harmoni, og de her teorier kan også være mere end bare skalaer og klaver. Det kan også være universelle tendenser. Og jeg synes på den måde, der er sådan hele opfattelsen og måske det mere akademiske udforskelse af musik, begynder også virkelig at fange min interesse i forhold til filosofi og almen forståelse også. Jamen altså, jeg skrev min første sang på en ukulele som, 26 øh, som 6-7-årig. Og det, og det var med engelsk tekster og det hele. En eller anden kærlighedssang. Jeg har stadig, ikke øh, har stadig teksten på et eller andet papir oppe i sommerhus. Jeg sang Beatles covers med min mor, der var lille. Og... Så hvornår begyndte jeg at spille musik? Det er svært. Altså, fordi jeg har altid spillet musik, <coughs> men der har været faser, ikke? Der har været faser, hvor det har været applikeret mere, og faser, hvor det har været mindre. Jeg har haft sådan en, sådan en <hør> sådan en bevægelse mellem musik og bevægelse. Hvor at, for eksempel så har jeg gået på cirkusskole, hvor jeg studerede akrobatik hårdt, intenst i to år. Og i den periode, der, der, der vægtede jeg ikke musikken lige så højt. Der var ikke klaver ude i halen, så jeg fik spillet på fly nogle gange. Men, men, så var det lige pludselig min krop, det handlede om. Og så, du ved, så de her år, der, der, der tager jeg i hvert fald der brug, nu bruger jeg meget tid på at studere musik også. Det har gået meget bølger, men ja. jeg synes det er svært at sige, hvornår jeg startede med at spille musik. For musik har altid været en rolle, haft en væsentlig rolle i mit liv som udførelse i højere grad end, end som lytter faktisk. Musik har været en eller anden form for samværsmetode. Øh, Selv min far har altid haft en tromme, har altid haft en fløjte, og han har så haft sådan mere øh, indianer øh, Altså sådan, han har været meget forelsket i native kultur. De sange, jeg kan huske fra min barndom, han har sunget. Det er sådan noget sådan indianer-inspirerede melodier, og jeg synes, musik har været meget præsent. Altid. Jeg kigger rigtig meget ind i afrikansk musik lige nu, og jeg glæder mig til at komme videre til, til flere kontinenter, og, og virkelig bare dyrke noget musik, hos Nej, det, jeg ved ikke engang, om jeg vil komme et år på det. Men jeg sad lige og hørte noget brasiliansk funk i går fra 60-70. Og det er altså nogle ting der, som jeg gerne godt kunne tænke mig at vaske min hjerne lidt med. Rense den lidt. Fordi der kan man mærke sådan en ægte groove. Der kan man mærke øh, folk, der har en energi, som er repræsenteret på den recording, man nu hører. Det er det yderligste inden for samspil. Altså, det er det der groove, som man finder rigtig meget i traditionel musik og i traditionelle rytmer. Det, det er jeg meget betaget af nu. Og så er jeg også så heldig, at i mit miljø, der der er nogle forskellige folk, Muru, Amdi, Global Village, øh, der repræsenterer for Roots-musik og, og bringer det også. Det er det hele taget noget, jeg godt kan lide ved Aarhus. Det har DJM også som profil, har en meget flot verdensprofil. Og det kan man godt dufte i Aarhus, synes jeg. I hvert fald i den musikscene, jeg ser meget præsent. Så jeg er alle de her verdensrytmer og de lokale musikere er muligvis det, der har den, størs, har den største indflydelse på mig. Også i kraft af det, som jeg berørte tidligere med, at, at jeg er lidt jeg danner min hjemfølelse i kraft af relationer, så tror jeg også, at de største inputs, jeg har i mit liv, altså for eksempel den måde, jeg har lært at spille klaver på, indtil for 5-6 år siden, der, der, har min metode været, at så har jeg lært et eller andet af en eller anden. Så var der en fyr, der hed Torben, der var 11 år, der lærte mig måneskinstonaten. Jeg vidste ikke, det var c uh, eller e-dur skala, men det var det. Og den skala, den spillede jeg i fire år til kom, At jeg ligesom får et input af en direkte relation og så bearbejder det, det er meget sådan min, min udviklingskurve, så det fortsætter også, det er også naturligt. Og så det der påvirker mig mest nu, det er mine relationer og den inspiration, de vækker i mig. Jamen lige nu, der er sådan et øh, sjovt sted, musikalsk og eksistentielt. Jeg har komponeret nogle, nogle ting, hvor jeg har fusioneret afrikanske rytmer og sogar afrikansk lyrik. Med fransk og engelsk. Jeg har også øh, skrevet mit første danske vers i år til vores gode veninde Nias kandidatprojekt. Så jeg, jeg tror, jeg arbejder rigtig meget med at udforske både det, der er inde i mig i forvejen, og så også ligesom, det, som jeg gerne vil have ind. Og så lige nu, lige i dette eksakt moment, der er jeg sådan forholdsvis restløs, og har svært ved med alt det her nye inspiration, der, der er kommet ind over corona, over hele den her tidsperiode, vil jeg gå gået igennem. Jeg har svært ved at integrere det, øh, og jeg har svært ved at læne mig tilbage i hvad jeg kunne læne mig tilbage i før. Jeg er ligesom sådan mellem nogle forskellige øh, kapitler af mig selv, og det er sådan, øh, det er sådan et lidt et sjovt ståsted. Øh, jeg har svært ved at finde min, min personlige inspiration, og dermed øh, kan det også være svært at bruge motivation på noget personligt. Så lige nu der arbejder jeg rigtig meget med eller jeg prøver at arbejde effektivt med facilitering. Vi har ikke snakket så meget om loftet endnu, men, men jeg agerer som en eller anden form for iværksætter nede på øh, loftet i A-huset. Der tror jeg, jeg, jeg retter meget min energi mod lige nu og prøver at finde ud af, hvordan man laver øh, nogle timeslots hver uge og hvordan man kan sk skabe plads for den her musikalske og bevægelsesmæssige udveksling og gøre den, øh, gør den mere konkret. Og gøre det lettere for, for de forskellige tiltag, der kunne være, at være kontinuerlige. Ligesom have rammer til at gøre forskellige ting, som, som er fedt for miljøet. Så ja, jeg er et eller andet sted, hvor det, det er lidt svært for mig at, at samle mig om, om de ting, jeg egentlig gerne vil samle mig om for mine personlige projekter. Jeg er ikke helt sikker på, om, om det er nogle mennesker, om det er noget eksternt, jeg har brug for, for at kunne komme mere i dybden med det. Men det er i hvert fald helt klart, at lige nu, der er fokuserer meget på at facilitere det, det eksterne, og så kan du være i kraft af det, at der også kommer noget inspiration tilbage til mit personlige. Loftet øh, på X, det er et eksperimentarium for musik og bevægelse. Det er også et eksperimentarium for, for en eller anden ramme af, af social samvær, men jeg kan, ikke, jeg kan ikke helt sætte ord på det. Men det er sådan lidt øh, en semi-privat, øh, for nu, hobbyhus med en masse ambitiøse folk, der forsøger at tage deres virke op på nogle professionelle planer. Jeg fokuserer loftets udvikling mod mere bevidst det her musik og bevægelse, og uh, faciliterer noget, der kunne minde lidt om en uh, forening. Lige nu der bryder jeg meget med, hvordan organisatorisk, samtidig med, at jeg også prøver at sætte de konkrete ting i værk, så man kan organisere noget, der sker, i stedet for at lave en organisatorisk struktur og så komme musiktimer, eller hvad det måtte være, ind i det. Loftet... <laughs> loftet er en sjov størrelse. Altså, jeg kunne godt tænke mig at beskrive loftet på den måde, at at det er noget, vi arbejder på <coughs> at lave til en mere open source forening, hvor man kan få et medlemskab. At det ligesom er øh, et sted, der har nogle forskellige rum med nogle forskellige funktioner. Vi har nu et fælles øh, musikstudie, hvor vi er fem personer tilknyttet. Så arbejder jeg med det prøve at finde ud af, nå, hvad mangler, hvad, hvad skal der ske i det rum. Vi skal alle sammen have et deposit space. Vi skal alle sammen, det, det skal organiseres, sådan så at det, øh, at det er funktionelt for alle, og at det er den pris værd, man godt kunne tænke sig at tage for det. Loftet er uisoleret, og der er en brændeovn, så der skal være styr på brændende, øh, og øh, der skal være styr på elektricitetsomkostningerne. Og det er sådan nogle ting, som vi har jo styr på det, os tre, der bruger det lige nu aktivt i vores egen virker. Men det kunne være spændende at lave øh, et community, der har nogle rammer, hvor de kan bevæge sig indenfor på loftet. arbejder ligesom hen imod at, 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 at lave loftet mere tilgængeligt. Og selvfølgelig, når corona stopper, så skal loftet også være en af de mest intime og mest hyggelige venues i hele Aarhus. Altså, det er virkelig et sted, hvor der kan ske nogle spændende events. Helt øh, fuldstændig lounge house, fat boys, øh, nærenlys, lys chai vandpibe, beduin. Og samtidig kan man også sagtens lave klubaften, dancefloor, fed koncert. Jeg tror, loftet kan rigtig mange ting, men det er også en ting, der, der, har haft mulighed for at gro lidt mere fra bunden nu under corona. Altså, hvordan får vi skraldespanden tømt? <laughs> der er både et ønske om at skabe community house, men også at skabe et sted, hvor at, at der kan komme nogen og drive café et par gange om ugen. At der kan komme nogen og afvikle koncerter eller komme nogle og spille koncerter. Det er meget spændende det der, fordi det er meget mikro-makro hele tiden. Prøv at lave et framework for for eksempel musikskole, men det framework kommer også til at gavne øh, drømmen om venue. Det der venue, det har jeg bare helt glemt, fordi lige nu er det corona, og lige nu handler det om, hvordan kan jeg sørge for, at der kan køre en musikskole, som selv hvis corona kommer igen, og vi må kun være fem, så kan der komme fem personer til musikskole. Altså, fordi så, så ved man i det timeslot, så kan det godt være, at vi ikke kan være alle 15 i dag, men vi kan, vi kan stadig gøre det, fordi rammerne er sat ordentligt op. Det er loftet. <laughs> mit ønske igennem mit, mit musikalske virke, det er i virkeligheden, tror jeg, <laughs> det er noget, jeg bliver klarere og klarere over. Eksponentielt at få mere af det, som jeg altid har fået. Så det er de her relationer med inputs, det er de her gode oplevelser, det er det her med at give noget videre og få noget. I form af vidstom, i form af, af, af uddannende materiale, i form af gode oplevelser, god mad, smukke syn. Det er sådan meget op oplevelsesbaseret øh, værdi, tror jeg, jeg tænker på, når det kommer til i hvert fald, hvad min egen musik skal kunne. Jeg er frisk på at, at tage jobs og tjene penge. Og det, det er der, hvor jeg vil sige, at man er en professionel musiker, som underviser eller som øh, optagende i studie, som studiemusiker, sessionmusiker eller som turnerende musiker. Det ligesom virkede professionelt. En af mine drømme med, med det musik, jeg selv kommer til at lave, og det musik, jeg selv kommer til at dele, det er meget at, øh, at det kan tage mig rundt i verden. At det kan introducere mig for kultur. At det kan introducere mig for nye relationer. At det kan introducere mig for, for input, jeg ikke vidste, at jeg havde brug for nye brødre og nye søster, ikke? altså Det er meget, det er, meget sådan, det er meget familiært ønske, når det kommer til min, egen, til min egen musik. Hvilket også er måske en af de grunde til, at det gør det så svært for mig at arbejde med det på en måde, fordi det er en eller, anden manglende tillid, øh, en eller anden manglende tillid til ens egen vibration. Altså, fordi det er det der. Jeg har lyst til at lave musik, der vibrerer, som jeg vibrerer, og jeg skal ikke vibrere anderledes end hvad jeg vibrerer før. <laughs> men men det, der kan være den der perfektionist, at jeg vil gerne vibrere perfekt, før jeg tillader andre at mærke min vibration. Men jeg vil ligesom egentlig bare gerne kunne lave et digitalt stykke, som kan, som kan repræsentere mig, og dermed tillade andre at blive tiltrukket af det. Jeg har ikke sådan nogen økonomisk drøm i forhold til, hvor musikken skal tage mig hen eller noget på den måde. Det handler meget om sådan relationerne og oplevelserne, jeg har i vente. Dem kunne jeg godt tænke mig at blive rigtig smukke i kraft af mit musikalske virke. Jeg har en populær sang i hovedet, som jeg lige uh, tænker, hvad fanden det var, den hed. Jeg tror, den hed Garde Padareza, som er uh, Æh, sådan helt ny, sådan lidt, øh, lidt, lidt trap-produceret, men så er det Sabah, som er afrikansk folkedans-rytmer. Så er det er sådan 6-8. dels R&B-track. Karte <laughs> Patareza. Jeg lytter personligt rigtig meget til Tumani Diabete lige nu, som spiller korder og spiller med dygtige balafonister. Så øh, anbefalede min, min gode ven Kultip mig at lytte til Blast, som man også kan høre på hans podcast, og det, det har også stået til mig. Jeg kan rigtig godt lide, jeg kan godt lide Blasts lyd, sådan, den der sådan lidt blandet, øh, altså der er det der rich man flow, men så alligevel en mand der tager sig af sig selv og udfører det. Jeg ved ikke, jeg, der er noget charmerende ved den der fattig mands lyd af en rig mand, der udfører den. Ja, det vil nok være Blast, to Many Diabetes, og så den der sang, Carte Pa